Lokal-TV er i dag taget på besøg på Lange Linje i Odense. Lene, det er her, du har haft dit fanisering i weekenden, der nu er gået ud, ikke? Jo. Er det første gang, du holder fanisering herude? Ja, det er det faktisk, og det er noget, jeg har gået og tænkt over i mange år, at det kunne være hyggeligt at prøve at holde en udstilling i huset her. Og da så Galleri Kik, som jeg udstiller i hvert efterår, de sparede deres daglige vagt væk, så tænkte jeg, så er det måske nu, jeg skal gøre det, for jeg har ikke rigtig tid til at sidde dernede i 14 dage, og jeg vidste ikke rigtig, hvem jeg skulle få til at passe udstillingen. Det vil sige, at I skal selv passe udstillingen? Ja, det ligger i konceptet dernede, og det er også fint nok altså at få en til det, hvis man synes, man har råd til det. Ja. Men det nye koncept, for tidligere stillede kommunen jo en til rådighed. Ja. Så jeg sprang ud i det, og har så haft fanisering her i weekenden, og det har altså været en meget stor succes. Jeg tror, der har været et par hundrede mennesker. Det er mange her, ikke? Ja, jo. Og det har været så hyggeligt, og folk har været så positive, og synes også, det var en god idé, og de kan godt lide at se det i et privat hjem. De kan godt lide at komme ud og besøge dig. Ja, det kan de vist også. Men de siger, de kan godt lide at se, hvordan det tager sig ud i et hjem, så synes jeg, de er næsten bedre, at de kan forestille sig det hjemme i deres egen hjem. Ja, så, jamen, det har jeg set rigtigt nok. Ja. Så det er nok ikke sidste gang, jeg gør det. Nej, men det er også det weekend, ikke? Det kører i 14 dage til og med den 12. Ja. Så også næste weekend. Ja. Åben hver dag fra 13 til 17. Og alt det kan man finde på din hjemmeside. Ja, og den der står det også. Split ny. Ja, den er nylavet. Ja. Jeg har haft en hjemmeside i mange år, men den er lige revideret. Og den gik på for en uge siden, så den er ret ny. Den er helt aktuel. Ja. Og du har mange billeder stående her. Ja, jeg har en 35-40 stykker, så der er rigtig mange ting. Og alle mine forskellige serier er jo repræsenteret. Jeg kører jo mere temaer. Jeg har noget landskab, jeg har nogle byer, jeg har nogle meget spontane ting, og jeg har mine mennesker og min musik, og en lille bit smule ballet har jeg med i år. Det er ikke hvert år, jeg har det. Du har været meget rundt omkring. Ja, det må man nok sige. Ja. Jeg har rejst rigtig meget. Ja. Hvornår kom du her til Lange Linje i Odense? Jamen, jeg har boet her i 28 år, så det er en god... Og du kan godt lide det, ikke? Ja, jeg holder meget af at være her. Altså, det er så smukt. Og... Når man nu tager Lange Linje, så kan man jo sige, det ligger lige ved siden af den fynske landsby. Ja. Der ligger også en stor sø hernede. Skovsøen, som vi kalder det. Og en stor park. Og der har ligget nogle meget kendte restauranter her omkring det. Ja, det er rigtigt, ja. Nu er der kun en tilbage, Karlslund, som er berømt for den der æggekage. Der spiser man æggekage, ja. Altså jeg bruger skoven rigtig meget. Jeg er inkarneret løber, så jeg løber dernede 3 gange om ugen, og altså det tager 5 minutter at komme derned, så det er jo helt vidunderligt. Altså det er meget inspirerende at bo et smukt sted. Du bor lige ved Ringvejen. Ja. Så du bor centralt? Ja, jo, den ligger længere inde her, jo. Ja, det gør jeg. Ja. Og der er 3 kilometer ind til centrum. Og der er ikke ret langt til centrum. Det tager 7 minutter at cykle derind. Ja, det er tid overkommet. Ja, så det er meget Men fint. du har ikke altid været her i Odense. Du har også været i udlandet. Jeg har været rigtig meget i udlandet. Altså, jeg har malet rigtig mange steder, altså simpelthen taget på malerrejser. Og så har jeg udstillet en 6-7 steder. Altså, jeg udstiller jo i Vatikanet. Hvordan kom du ind til at få sådan en aftale? Ja, det er en lidt sjov historie. Da jeg var udvekslingsstudent i USA i tidernes morgen i 68-69, der mødte jeg en brasilianer, og vi blev sådan lidt forelskede og holdt kontakten ved lige et års tid. Men der var for langt til Brasilien dengang der. Men vi har faktisk skrevet sammen hele livet og blev så gift hver især. Og da han så fyldte 50, så blev jeg og min daværende mand inviteret til fødselsdag. Han kunne så ikke, han havde noget rejseri. Men jeg tog så derud til Sao Paulo i Brasilien. Der er langt. Der er rigtig langt. 10 timers flyvning er sådan noget. Ja, hvis det kan gøre det. Nej, det kan vist ikke gøre det. Og så til hans fødselsdag, som i øvrigt var en helt fantastisk oplevelse. Han er blevet sådan en meget stor kanonadvokat med en masse advokatkontor og meget velhavende. Ja. Der traf jeg så en kunstner, der sagde, at de var en gruppe, der hvert år udstillede i Vatikanet i Rom. Og der inviterede de ofte en gæstudstiller med fra Europa, om jeg kunne tænke mig at blive den næste. Og jeg var sådan set lige ved at falde ned af stolen. Og det kunne jeg sådan set godt tænke mig. Ja. Og altså jeg tænkte, jeg hører nok ikke mere til det. Jeg havde haft nogle malerier med, så hun kunne se, hvad jeg lavede. Men 7 måneder senere, så kom der en invitation, og så var jeg første gang i 2003 nede og udstille i Vatikanet i Rom. Og så var jeg igen i 2005. Og det er nok det største inden for mit maleri, det er altså at have udstillet i Vatikanet. Hør lidt om, hvordan det var at være. Jamen, jeg vidste jo ikke, hvad jeg gik ind til, og altså, det var virkelig stort. Altså, selve galleriet, det ligger i et stort palads, sådan
over i hjørnet, inde i en gård, nede ikke nede i en kælder, men 3 trin ned. Og Camelengoen, som er pavens stedfortræder, når paven er ude af landet, han åbnede udstillingen. Og der er en daglig leder på, og der var mange kardinaler, der kom og var med. Og bagefter så var der en stor middag, ja, næsten en banket, hvor vi sad sammen med alle de der kardinaler og så videre. Og altså det er sådan nogle livsglade mennesker. Jeg tror, der er mange fordomme om hvordan katolicismen er, men altså de er så livsglade. Altså til den festmiddag, der sang de og skålede. Og... Ja, vi kan godt lide mad, det har jeg erfaring for, ja. Og det var simpelthen så sjovt. Og så gik det jo slag i slag. Vi var ude til en masse middag hele tiden, og så viste det sig, at den første brasilianer skulle helgenkåres. Så vi blev inviteret med på Peterspladsen, hvor der er 10.000 mennesker, og vi sidder så op på tribunen sammen med alle de indbudte, og Brasiliens præsident på det tidspunkt kom så også. Jeg tror, jeg sad 20 meter fra den gamle pave, og der sad munke og kardinaler rundt omkring. Og så var der så 5 helgenkåringer. Der skal jo ske et under på en grav, før en helgen kan kåres. Og det her, det var en nonne, der døde i 1950, og så først nu var der sket et under. Så det var så den første brasilianer nogensinde, der skulle helgenkåres. Ja. Så det var jo stort. Altså, og tænk, så får man lov til at være med til det. Det var en fantastisk oplevelse. Og anden gang, der havde jeg også en meget speciel oplevelse. Et katolsk ægteskab kan jo ikke sådan, altså katolikker kan jo ikke sådan skilles. Det kan omstødes, hvis der er vægtige grunde. Og en af dommerne i den der proces der, han inviterede os hjem til sig, fordi han maler faktisk selv, og en af pigerne kendte ham temmelig godt. Og det var egentlig lige ved siden af Vatikanet, hvor der faktisk ikke måtte komme kvinder ind i huset. Men da vi kom, så kunne vi se, at han gjorde lige sådan til vagten, at det var i orden, at vi kom op. Så vi var oppe og spiste frokost sammen med ham, og så hans billeder, og han var også et livsværk, eller en lebensmand også, altså sød og havde glimt i øjet, og det var helt fantastisk. Og så skulle vi videre ud til en middag om aftenen, og vi var så trætte, så sagde han, jamen I kan bare få et værelse hver, og så lægger jeg ind og sove. Og så kom jeg til at sove i hans påklædningsværelse, og så stod dørene åbne til hans skab. Jeg gik ikke hen og kiggede, men jeg kunne se, at alt det var sort og hvidt, så det var ret sjovt at se alle de kapper derinde. Men der er mange. Så jeg har sovet i en kardinals påklædningsværelse. Ja. Ja, så det var fantastisk, og vi blev virkelig behandlet flot og var rundt og besøge en masse forskellige. Altså jeg tror, jeg har været inde i en 5-6 romerske hjem, og det var spændende at komme ind bag døren og se, hvordan de bor. Så det var... Og der mangler ikke noget? Nej, det gør der ikke. Det var ret stort. Og katolikker, de er glade for mad? Ja, nogle af dem er det. Der er også mange slanke katolikker. Ja. Ja, det gør de. Ja. Kunne du tænke dig at komme derned igen? Tingene har lidt sin tid. Altså, jeg skulle også betale for at være med og bo 3 uger i Rom. Det er heller ikke helt billigt. Men jeg har fået så meget reklame på at deltage i de der udstillinger, så det har været det hele værd. Men altså, de har sagt, nu kunne jeg sådan set selv bestemme, om jeg vil med. Ja. Men nu har jeg prøvet det. Sådan en udstilling, det må være bred. Der må være mange repræsenterede. Altså, vi var... kun 12 første gang, jeg tror vi var 17 anden gang udstillet, og det er sådan et trefløjet galleri, og det var meget forskelligt, hvad vi kom med. Er der så adgang for alle? Ja, det er der. Og gratis adgang, ja. Så, og stor flot fanisering med en masse indbud og taler og sådan. Altså, det var rigtig spændende. Ja. Men jeg har jo også udstillet, det var så faktisk meget skægt. En af de piger, der var tilknyttet dengang der, hun arrangerer en udstilling i noget, der hedder Château La Panne, som ligger i Genève, i samme område som FN-bygningen. Så er vi oppe i Schweiz. Og der blev jeg inviteret til at komme ned og udstille, og det var jeg nede og udstille der. Det var vist kun en uge. Men at være på det der slot og være med igen, altså pludselig så sker der sådan nogle udløb. Det er en helt anden situation at være i, ikke? Jo, der må være forskel på katolikkerne og i Rom og så Genève. Ja, altså nu var der ikke så meget tid til sådan at være rundt i byen, men altså bare det at prøve at udstille et andet sted og et andet land, det var rigtig spændende. Var det så de første udstillinger, du havde helt uden for Danmark? Nej, altså i gamle dage, der udstillede jeg både i Sverige og Tyskland flere gange, og så i år 2000 var jeg på noget, der hedder The Millennium Show i London, i noget, der hedder Bruton Street Gallery i London,
Så har jeg så også været med i Kiev, Ukraine, som repræsentant for Odense Kommune for nogle år siden. Vi var 3 kunstnere, der var derude. Paul Vejle, Birgitte Lykke Madsen og jeg. Og vores ting, de blev så sendt derud, og så fløj vi derud sammen med en repræsentant bagefter. Og det var altså også ret spændende. Altså, vi traf rigtig mange lokale kunstnere, og de havde rigtig dårlige kår. Altså, efter kommunismens fald, der blev de jo ikke understøttet mere. Nej, det blev det så før. Ja, og vi var blandt andet til en fanisering, hvor der ikke var priser på billederne, og så siger vi jo, hvordan finder I ud af, hvad billederne skal koste? Og hvis der endelig er en, der vil købe et, så sætter vi os og deler en flaske vodka, og så, når den er færdig, så har vi fundet frem til. Ja, man hører bruse, når det er gruse. Ja, det er rigtigt. Men altså, vi var hjemme og besøge nogle, og det var også fascinerende at se. Altså, de er meget sådan devoted og meget seriøse omkring deres ting, men de er meget, meget anderledes end os. Men de er også meget dygtige, kunne jeg forestille mig. Ja, helt bestemt. Ja. Udstillingen, den var i en gammel KGB-garage, og der var sådan fine klinker på gulvet, og så, det var sådan meget rustikt, der var ikke gjort så meget med væggene. Jeg havde taget nogle meget, meget store billeder med, og de kunne faktisk ikke være på væggene, fordi der var sådan nogle indhak. Så havde de fundet på at hænge dem i snore ned for loftet, sådan 1 meter fra væggen. Ja. Det så altså enormt ud. Så der var virkelig komplimenter til ophængning der. Og så gik det jo også slag i slag, og vi var jo inviteret til masse receptioner på rådhuse og så videre. Altså, vi blev virkelig behandlet. Jeg kunne forestille mig, at man får en masse kontakter, når man så er ude, ikke? Ja, det gør man. Der har så også været nogen oppe og besøge Grafisk Værksted eller Hollofgård sidenhen, så der sker rigtig meget udveksling med sådan noget der. Ja, altså så sideløbende, så var der så også folk fra Kiev op i Odense. Kiev er jo Odenses venskabskommune. Er det det? Eller venskabskommune, ja. Så der har i mange år været udveksling der. Jeg tror, det er stoppet lidt i øjeblikket, i hvert fald med kunstnere. Ja. Så jeg er kommet videre omkring. Mange tider, nogle steder i hvert tilfælde. Ja, så har jeg faktisk også udstillet et par gange i USA. Jeg har været på high school som ung, som jeg omtalte lige før. Nu vil jeg høre om alle de mange steder, og den tidlige. Du må have startet meget tidligt med at male. Ja, men jeg har malet, altså siden jeg var lille, og holdt min første udstilling som 18-årig i København faktisk. Og så er det gået slag i slag. Og så kom det bare derud. Ja. Og jeg har levet af det i 20 år. Men du har ikke gået på kunst? Nej, jeg har været elev af Hanne Svane, som var datter af den mere kendte Sigurd Svane. Ja. Og hun har altså virkelig givet mig et godt skub frem. Det var den rigtige måde at gøre det. Og det var i den periode, der fik jeg ting antaget på Charlottenborg, som hun hjalp mig med udvælgelsen. Hun selvfølgelig ikke malede den for mig. Men nej, hun giver nogle tekniske design og sådan noget. Ikke? Pejler os lidt ind på, hvad det var, vi skulle. Hvis vi nu kommer til Danmark, så har du jo også her i Danmark gjort dig gældende. Haderslev havde jo her for nogle år siden 100 års jubilæum i Dansk Metal. Ja. Og de bad om at lave en opgave. Ja, de skulle have en kunstner til at lave deres 100 års jubilæumsmaleri. Og der skulle være portrætter af Georg Poulsen og Hans Rasmussen, de 2 karismatiske formænd der. Og hvordan er nu historien var? Den går faktisk lidt omkring, at jeg var blevet valgt som årets kunstner i Arbejdernes Landsbank. Og det er de sjoveste ting, man kan vinde her i verden. Men jeg vandt altså dels
et pengebeløb, og jeg fik en udstilling i Tivolis koncertsal, og så fik jeg lov til at holde talen til deres kongres på Nyborg Strand. Jeg måtte altså godt sige nej, men jeg tænkte, det er da sikkert meget sjovt. Og så sagde de i øvrigt, at der kom 495 mænd og 5 kvinder, så det gjorde ikke noget, der var sådan lidt sjov, sådan lidt under bæltestedet snak. Det er så ikke lige meget at snakke om sådan noget. Så den synes jeg var lidt svær. Men så fik jeg faktisk sagt under talen, at jeg malede mest kvinder, men det var nok fordi, jeg ikke rigtig havde fundet den rette mand, så hvis der synes, der var nogen her i salen, der var en god model, så kunne vi måske snakke sammen senere. Så lettede saget, så havde jeg ramt plet, uden jeg vidste. Og så var det jo ikke kedeligt resten af natten nede i baren, hvor jeg skulle vurdere, om de kunne konkurrere lidt om situationen. Ikke? Men der kom jeg i snak med en gruppe fra Dansk Metal i Haderslev. Ja. Og de fortalte så, at de ledte efter en kunstner, og der var også nogen i spil i Haderslev. Men jeg sendte nogle ting ned, og de kom og besøgte mig, og det endte så med, at jeg fik opgaven. Og så har jeg så faktisk lavet et 100-års jubilæumsmaleri. Og så blev der trykt plakater til alle medarbejderne, og billedet det kom så til at hænge i deres foyer nede i hovedsædet dernede i Haderslev. Så det var en spændende opgave. Og jeg skulle så male de her formænd der, og Hans Rasmussen var nemt nok at finde et fotografi af, jeg kunne male efter, men Georg Poulsen, det var faktisk ikke så nemt. Jeg skrev endda til ham, men det havde han ikke rigtig lyst til sådan at være med til. Men så kom der pludselig en tv-udsendelse, og den optog jeg, og så lavede jeg så et stillbillede, som jeg fotograferede fra tv, som endte med, at jeg malede efter det. Så var den hjemme? Så var den hjemme, den historie der, ja. Jamen, jeg nåede ikke lige at fortælle før, at jeg var som sagt udvekslingsstudent i USA. Ja. Og der var jeg over til 30 års jubilæum, og så fortalte jeg jo så, at jeg var blevet kunstner. Og så siger de, at vi har et system med, at vi inviterer en kunstner til at komme og bo og arbejde på skolen. Og kunne du ikke tænke dig at blive den næste kunstner? Jo, det synes jeg, der lød spændende. Og hvornår er vi tilbage i årstal? Vi er 10-12 år tilbage. Ja. Og det kom jeg så året efter, og så boede jeg 14 dage på skolen, hvor jeg selv havde gået og fik en lejlighedssted til rådighed. Det er en meget stor, flot skole. Bare lige for at antyde, hvor stor den er, så er der 80 tennisbaner. Ja, 80? 80 tennisbaner. Hvordan er du spiller tennis? Altså det halvdelen af skolen er kostskole, og halvdelen er dagskole. Hvor stor er den? Af dagskole. Kan du sådan en tal? 500-600 elever, tror jeg det er. Men de har så 5 værksteder, både film og medier og skulptur og så videre. Og jeg stod så i malerværkstedet, og det gik så ud på, at de unge mennesker, de skulle se, hvordan en kunstner arbejder. Ja, der har vi og jeg skulle så være på, om så må sige, så jeg stod og malede, og jeg har aldrig malet så langsomt i mit liv, fordi nu var der nogen, der stod og kiggede på. Jeg havde faktisk sådan lidt, har du lyst til det? Og så blev jeg jagtet, men altså, det var så stor en oplevelse, så det sagde jeg ja til. Og så når de var gået om eftermiddagen, så kunne jeg så male med mit sædvanlige tempo. Jeg maler nemlig meget hurtigt og hæftigt og ændrer hele tiden. Ja. Og så skulle jeg holde et foredrag om mine teknikker, og så skulle jeg donere et billede til skolen. Og så, det var så dealen der. Ja. Og det var en helt fantastisk oplevelse. Og så tog jeg en hel måned derovre, og bagefter rejste jeg ned og besøgte en veninde i New York, og som også er meget kunstinteresseret. Og så var vi rundt og se på gallerier der for en masse inspiration. Ja, der er mange gallerier. Der er rigtig mange gallerier. Ja. Og noget jeg også fandt ud af, man kan betale sig fra at udstille i New York. Ja. Der var simpelthen nogen, så lejer de sig ind i et højhus på 6. sal, så åbner de et galleri i et halvt år, og så kunstneren kom og betale for at få lov at udstille, for eksempel på Fifth Avenue, bare for at få det på deres CV. Altså, så man behøver ikke altid være så imponeret over, at folk udstiller i New York, fordi alt kan betales. Det kan alle bare betale, ja, det er amerikansk. Og det var sindssygt dyrt. Det koster 50.000 eller sådan noget. Så hvis man vil have det på CV'et, så kan det sagtens lade sig gøre. Ja, ja, det var lidt skægt. Det er mere spændende at blive inviteret til Vatikanet, fordi det er ikke noget, man bare kan bestille. Præcis, der skal man inviteres. Jamen, vi kom fra Dansk Metal. Ja. Og deres 100-års jubilæum i Haderslev. Det har været en stor oplevelse, både for dig og for dem. Jamen det var det. Det var spændende, og det var også rigtig spændende at lave billedet. Jeg lavede sådan nogle arbejder, der stod ved forskellige maskiner, og så de der formænd der.
grundlaget for meget af vores industri i Danmark, og vi har Dansk Metal. Ja, det er jo man sige. Ja. Vores skibsværfter, som vi nu mister i dag her, det har været alle de store maskinfabrikker, vi har nede i dette område, og ja, der har været mange af dem. Ja. Men derfra gik du så over og skulle lave noget for Stokkebro. Ja, det er de her kendte dansere, de kom så for, det er måske en 10 års tid siden her. Og jeg kendte dem ikke på det tidspunkt. Nu er der så meget fokus med Vild med Dans og alt det der, så nu har jeg lært dem at kende. Men jeg vidste bare, at det var 2 dansere, der gerne ville males. Ja. Og der lavede jeg så et billede. De kom med noget fotografi, og vi aftalte størrelse og pris, og hvorfor et billede det skulle være. Og det var nogle utrolige søde mennesker. De kommer jo her fra Odense. Da vi så var ved at være færdige, så tænkte jeg, nu skal jeg også sådan lige spørge lidt til dem. Så sagde jeg, nå, er I så berømte? Det blev de jo. Nej, det var de på det tidspunkt. Så sagde han, ja, det må man nok sige. Så siger jeg, nå, I er måske Danmarksmester. Er vi sådan set også verdensmester, sagde han så. Jeg kunne have krøbet i et musål. Man kan ikke vide alt, det bør man med det samme sige. Men det blev lavet. Og så er der faktisk sidenhen lavet en tv-udsendelse, hvor det maleri, det har været omdrejningspunktet, sådan at der er blevet zoomet ind på det en del gange under optagelsen, så det var lidt charmerende, at det er en god reklame også for dig. At de valgte det. Ja. Så. Du har også malet efter modeller. Ja, det har jeg. Tidligere, der malede jeg efter statuer, fordi ingen modeller kunne finde, og jeg har faktisk et, jeg lige vil vise. Og det her, det er en fortolkning af Rodins skulptur Kysset. Det står både på Glyptoteket i København, og så på Rodin-museet i Paris, der står originalen. Og det har jeg så fotograferet fra alle mulige vinkler, og så valgt at male det fra den her side. Og jeg har så længe gerne ville finde nogen, der vil stå modeller for mig, altså især de her elskovsbilleder, som jeg kalder dem. Så var jeg til en fest, og der traf jeg et sødt ung par, og jeg kunne se, at de sådan havde en gode former. Så sagde jeg, kunne I ikke tænke jer at blive mine modeller? Og jo, det ville de gerne. Og så kom de, og så tog jeg en masse billeder af dem, og de var bare så gode og var gode til at finde på stillinger, lidt på gulv og på sofa og så videre. Og dem har jeg så brugt i mange år. Så ugen efter, så møder jeg hendes veninde, som også var med. Så sagde jeg, mig og min kæreste, vi vil også få være med. Og så er jeg lidt efter nogen i 20 år, så pludselig har jeg så 2 sæt. Men jeg nåede så med de første. Det var nok med, med nogle af dem. Jamen, du kan du bare se, folk vil meget gerne bruge sartorier, eller hvad sådan noget hedder. Ja, jamen, jeg laver også mange bundne opgaver, hvor nogen jeg ikke kender finder mig på nettet og vil males sådan til fødselsdag. En kvinde vil give sin mand det til deres bryllup og sådan. Det vil sige, du maler også et ganske almindeligt, så vi kalder det traditionelt billede med en figur på. Ja. Så står en kvinde, så tager vi hende bagfra, og så får man det på sengen til bryllupsmorgenen. Det er så godt. Ja. Du har også malet kroki, kunne jeg forestille mig. Jeg har tegnet rigtig meget kroki inde på Grafisk Værksted. Altså, man er nødt til at holde håndværket ved lige og tegne hele tiden for at... Og det er jo noget, man skal skynde sig med. Ja, kroki, det er et halvt minut, og en modeltegning er vi så op til 5 minutter, man må bruge på det. Men altså, der skal der virkelig være fokus. Der skal man ikke tænke på så meget andet, end at få den figur sat rigtigt på billedet. Ja. Så det kan faktisk godt, altså hvis man når sådan 20 stillinger på 3 timer, så er man ret svedt bagefter. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Og nogle af dem skal nok også kan se, altså. Nå, jamen det er jo en skitsetegning, som ligesom er styret af tiden, ikke? Altså, du skifter hele tiden, eller han skifter. Ja, men, og dem bruger jeg til mine malerier. Ja. Altså, jeg er meget sikker i mine farver, så snart jeg har en skitse, så kan jeg tegne den op på min lærred, og så selv sætte lysvirkningerne på. Så er der så forskel på at male efter sådan en krokitegning eller og så et fotografi? Jamen, det er jo selvfølgelig lidt nemmere efter et fotografi, for der er lyset sat på, og der er farven sat på. Ja, men det er også sådan lidt spændende at male efter en kroki, for der kan jeg så bruge min fantasi og selv bestemme, hvor lyset skal sættes på. Jo, det er jo også din spontane oplevelse af, hvad det var. Ja, det var sådan, lige præcis. Hvordan det digitale billede, der ligesom bestemmer farver og belysning og sådan noget. Jo, altså det kan blive lidt mere frit, når det er efter en kroki. Altså måske lader man lidt stå og ikke sådan tegne hele figuren færdig og få noget abstraktion ind i det også. Så
Det må være nødt til, fordi man har en bundet tid, ikke? Altså, du ved, det skifter, så du skal fokusere på det. Ja, med hensyn til skitsen, ja. Men jeg tænker på, når jeg maler det på maleriet, så kan jeg også måske være lidt mere spontan, fordi det er sådan en hurtig tegning, jeg kigger efter, ikke? Ja. Og sådan måske lave en abstraktion over den i stedet. Det gør man vel alligevel, gør man ikke det? Gør hvad? Du laver ikke en kopi af et fotografi, du laver inspiration til det. Det er en starter, og så får fantasien vinger bagefter. Ja, så må det være. Ja, jo, det er det sådan. Ja, men det menneskelige krop har jo optaget mange af vores meget store kunstnere, både som skulptur og som billedkunst. Ja, for så, men den er jo også meget smuk. Det er jo meget stort område. Så det er forståeligt nok igennem tiden. At man ser jo også mange af de andre abstrakte billeder, der er jo også figurer på. Ja, man kan få figurer ind i alle mulige. Der er også nogle symboler i nogle af dem. Ja, men det kommer vi til senere. Jeg har jo rigtig mange symboler i mine billeder. Det vil jeg prøve at vise jer lidt om bagefter. Så jeg prøver at pege dem ud og fortælle. Jeg har jo symboler i alle billederne på nær i mine landskaber. Nogle, der går igen. Så det er sådan, nærmest blevet mit aftryk. Det er sådan en hel form for, hvad kalder man sådan noget? Jamen, det kalder det lidt. Jeg sætter mit aftryk dit aftryk, på de billeder. Og så lige tre. Du holder bare stille. Ja, Lene, du maler jo portrætter. Ja, og det er svært at male portrætter, ikke? Det er i hvert fald sent, og det er noget, man lever meget med, når man har fået en portrætopgave. Det er det sidste, man tænker på, inden man lægger sig til at sove. Det er det første, man tænker på om morgenen, hvor det lige sådan, prikken skal være for, at personligheden kommer frem. Men jeg vil meget gerne sidde og snakke med folk, hvis de ved, at de skal portrætteres. Samtidig så er det en hemmelighed. Altså, og hvis det som sagt er en borgmester, der skal portrætteres, så inviterer jeg dem hjem til et glas rødvin, og så sidder vi og snakker 2-3 timer, og så får jeg mig pejle ind på psyken og hvad det er, vi skal. Ja, for det har vel noget at gøre med, at hvert menneske har et indre billede af, hvordan de selv er. Også det, ja. Og hvis du så maler dem, som de er, så kan det være, at jeg aldrig har set den person før. Alfred Andersen, som jeg lavede til Faaborg Kommune, han var en meget skarp politiker, da jeg så sidder og snakker med ham her, så er der sådan en mildhed over ham. Han er så sødt og så rart et menneske, som slet ikke passer, synes jeg, til hvad jeg har fået at vide, altså hvor skarp en politiker han var. Så jeg valgte altså at male det her lidt milde udtryk her. Da det så blev afsløret, der var Fyns Stiftstidende til stede, og så kom der en journalist hen til mig og sagde, at han var glad for, at jeg havde fået malet ham som en mild mand. Og ved du, at vi for et par år siden kørte en julekrønike, hvor vi kaldte ham for Milde Alfred. Så det var dejligt. Du havde ramt, men det lykkedes ikke hver gang, har vi også hørt noget om. Ja jo, det endte jo med at lykkes, men jeg har haft en sjov oplevelse, fordi jeg udstillede i et galleri i Hellerup, og så kommer der sådan en statlig herre ind, og står og ser mine portrætter i mappen, og så siger han, jeg vil gerne males, men jeg vil lige sige til dig, jeg køber det kun, hvis jeg kan lide det. Vil du have opgaven, eller vil du ikke? Så tænkte jeg så, jeg har altid løst nok, og så sagde jeg springer ud i det. Okay, så kom jeg så ind og skulle fotografere ham, og han var en meget, meget velhavende mand. Og jeg sad så en halv time og ventede i kontoret, inden han havde tid til at tage imod mig. Og så ser jeg en bog, hvor han er 10 år yngre, end han var nu. Og så tænkte jeg synes faktisk, det billede det er meget bedre,
ja, selvfølgelig ser man måske bedre ud, når man er 10 år yngre, men der var sådan noget lidt anderledes, lidt mildt over ham igen egentlig. Altså, jamen det var så, der er 10 år imellem de her to, så det var sådan set lidt sjovt at se det. Så sidder jeg så og snakker med ham, så siger jeg, skulle vi ikke lave dig som 10 år yngre? Og så var han lige inde og spørge konen, som var med i virksomheden. Så sagde han, jo, det kan vi godt. Så kommer de så og henter det her på Fyn, og konen er med. Og så siger han, ja, det ser godt ud, så skal vi bare have gjort mig 10 år ældre. Og jeg var lige ved at besvime, så kiggede jeg, kan jeg ikke godt huske, at vi aftalte, at han skulle males som 10 år. Jo, sagde hun, det er rigtigt nok. Nå, okay, så tager vi det. Så drog de afsted med det. Og så har jeg så faktisk hørt siden, han er faktisk blevet så glad for, at det hænger på hæderspladsen på kontoret. Det er flot. Ja, så den blev løst, den opgave. Ja. Men ellers så har jeg haft en rigtig dejlig opgave med Vanessa og Nikolaj. Og det var et søskendepar, som havde danset rigtig meget, og forældrene havde brugt rigtig meget tid og rigtig mange penge på kjoler og tøj. Og da forældrene så havde sølvbryllup, så ville de give dem en god gave, og dem malede jeg så. Nikolaj, han studerede op i Aarhus, han kunne ikke komme ned til fotografering, men Vanessa tog jeg så her, og jeg laver dem som regel det, man kalder en face, altså lige op i ansigtet. Så sendte han nogle billeder ned til mig, og de var ikke særlig gode. På nær lige det, der var i profil, så jeg valgte at male ham i profil. Og så da han kom og så det, så sagde han, ej Lene, nu skal jeg kigge på Vanessa resten af livet. Det kan du ikke være bekendt. Men det blev det altså. Og så viser det sig, at forældrene de er bare så glade for, at han er blevet malet i profil. Fordi det viser sig, at Vanessa altid har været sådan lidt mere udadvendt, end Nikolaj har været. Og han har egentlig altid sådan passet godt på sin søster og holdt lidt øje med hende, og altid sådan iagttaget hende lidt. Så uden at man ved af det, så har man egentlig sådan ramt lidt plet. Der rammer det psyken, kan jeg. Ja, det er lidt heldig indimellem også, ikke? Så det var meget sjovt. Færdsted Friskole, det ligger ikke så langt herfra. Og der har vi jo et meget stort firma, der laver vejarbejde. De har nok et spil, eller finger med det spil her, hvor du skal ned og male nogle motiver for Færdsted Friskole. Vil du fortælle om det? Ja, fordi det var nok det, de helst ville have mig til at male nede på skolen. Det er således, at i gamle dage, der havde mange højskoler en kunstner tilknyttet til skolen. Og han kunne så i årevis, eller hun, gå og male et billede til skolen. Og så kunne folk sådan give deres besyv med, synes du ikke, den kornmark er lidt for gul og så videre. Så der blev sådan et samspil omkring maleriet. Om jeg kunne tænke mig at lave et billede fra den nordiske mytologi på den måde. Og fonden der, Marius Nielsen-fonden, kommer ind i det, fordi de har så doneret pengene til det. Jeg vil gerne have opgaven, men jeg synes ikke, jeg har så meget lyst til at gå på skolen. Nu har jeg en fortid som folkeskolelærer, så jeg ved godt, hvilket mylder det kan være med børnene rendende rundt hele tiden, når jeg skal koncentrere mig. Så jeg foreslog i stedet for, at lærerne de måtte komme lige så tit de ville hjemme i huset her, og se, hvordan det skred frem. Og skoleinspektøren, han elskede at fortælle anekdoter fra den nordiske mytologi til morgensamling. Så de 2 billeder, som det så endte med at blive til, de hænger i morgensamlingssalen. Og så siger han, i dag skal vi høre om Freja, der græd tårer af guld og så videre. Og han nævnte så nogle guder, der skulle være inde i billedet, og det var så Valhalla og Regnbuebroen med Thor, med Gedebukken og alle de historier. Altså jeg kan sådan set snakke en halv time om alle de historier, jeg så har afbildet på de der. Det kan vi da vælge. Det kan vi sagtens. Da de blev afsløret, der holdt jeg så en lille snak, en lille tale omkring dem. Og så for at der skulle være en tråd op til nutiden, så har jeg anbragt en mikrochip. Min eksmand åbnede en computer, så jeg kunne se, hvordan den så ud. Det er sådan en firkantet 1000-ben. Du kan ikke se det. Nej, det er på det andet. Det er på det andet. Men det er også så småt på fotografiet. Og så sagde jeg til børnene, nu kan I rende op og se, om I kan finde mikrochippen. Ja.
bagefter. Ja. Så på et tidspunkt så kom der en lille pige hen og hæv mig i trøjen, så sagde hun, Lene, jeg har fundet mikrobølgetippen. Det var meget sødt. Mikrobølgetippen, ja. Det bruger man også til sådan en mikroovn, ja. Men altså, jeg elsker den nordiske mytologi, og jeg gik på biblioteket og lånte en hel masse bøger, og læste alle de historier. Så har jeg så valgt nogle historier ud, som jeg så har illustreret, så alle de der guder, de kommer på. Verdensbilledet dengang, det var jo, at man havde menneskeverden, og så havde man Valhalla, og der var så det der Ask Yggdrasil, det store træ der, hvor der så var årstider, og hvor der foregik meget, og nede ved roden sidder der Norne og spiller en livstråd, og der er en drage, der knæver. Det kan vi lave en hel udsendelse om. Ja, det kan vi lave en hel udsendelse om, man kan tage ud på skolen og knæver i roden. Og den der, den får den knævet igennem, der vælter træet, og der bliver evig fimbulvinter. Men der er så mange skønne historier med dem der. Men det var så også en udsmykningsopgave. Hvis vi tager udgangspunkt i det her billede, ikke, og hvad der sker i Kerteminde i øjeblikket, så kan vi jo se her, hvis vi ser billedet igen, at vi har et vikingeskib, der ligger hernede. Ikke? Vi har også en vikingehus, eller borg. Ja. Vi kender den over fra Trelleborg blandt andet. Der kan vi også kigge på de ting. Og så har vi disse mennesker, som er i billedet også, og så har vi din egen bue. Ikke? Så det kunne jo være en udmærket idé for Kerteminderne også, som er i gang med at bygge vikingeskib nede i Ladby. Ja, det er rigtigt. Og har en meget stor aktivitet omkring vikingetiden, og hvad der skete. Og det er jo så det, vi også har bundet sammen her. Ja. Her ser vi Ask Ydra, et asketræ, som der blev fortalt om alene lige før. Men Norne, der kaldte du det Norne hernede, som sidder ved roden, og så hele den verden, der spænder sig ud omkring det her. Når vi nu tager udgangspunkt i det, der sker i Færreslev, så kan vi jo gå lidt mere nordligt, så er vi oppe i Kertemindeområdet. Ja. Og Kertemindeområdet, det er jo blandt andet Østfyns elforsyning. Der er jeg i gang med en meget stor udsmykningsopgave. Jeg har lavet flere ting til dem. Jeg har udsmykket deres kantiner og nogle af rummene. Direktøren for virksomheden, Søren Alrø, han er en stor H.C. Andersen-fan, og han har besluttet, at alle rummene i virksomheden, de skal have et H.C. Andersen eventyrnavn. Sådan at man kan sige, nu holder vi møde henne i Kometen, og i morgen ses vi i Portnøglen, og så videre. Og det er mange af de ikke så kendte eventyr. Og der bliver lavet 38 billeder, og jeg er sådan cirka halvvejs med dem. Det her, det er så et eksempel på det. Ja. H.C. Andersens eventyr er jo altså simpelthen så forunderligt, og det er så vidunderligt at sidde og læse alle de der eventyr. Jeg sidder simpelthen og klukker. Blandt andet den her, den handler, jeg kendte den ikke tidligere, den handler om et etatsråd, en mand, der er født i julebøgernes tegn, og det har familien besluttet, fordi han altid skal skubbes frem i livet. Ja, og der er ikke noget, der hedder julebøgernes tegn. Nej, men først så var det faren, der skubbede ham ind på kontor, så var det moren, der skubbede ham ind i ægtestanden, og så er det konen nu, der skubber ham op i hierarkiet, så han kan få større stillinger. Jamen, det er meget godt ramt, ikke? Ja. Og det ægtepar der, de er så ude i byen, og en aften møder de en baron, der lærer ham, at man kan jonglere med en nøgle, og så kan man forudsige ting. Og
det begynder han så rigtig at gøre med hans store portnøgle hjem til hans hus. Og folk, de synes, det er så spændende, at de kommer og får forudsagt ting. Og så foregår det på den måde, at han siger det via pulsslag i fingeren, så kommer den i cirkulation. Og så tæller man frem til det bogstav, man skal have svaret på et eller andet. Så stopper han, og så cirkulerer den anden vej, så kommer der et nyt bogstav, og så får man til sidst svar på noget, man har spurgt om. Kan man så læse det bagefter? Ej, det er jo humbug det hele, men det er en forunderlig historie. Og der kommer en pige i hus, en ung pige, som skal gøre lidt nytte og lære at læse. Og på et tidspunkt så dør etageråd inden, og pigen bliver ved med at komme i hus og hjælpe, og han bliver jo sådan rigtig glad for det. Yeah. Og så en dag, så siger han, skal vi ikke tage nøglen frem og spørge den, om jeg bliver gift igen? Jo, sagde pigen, det kunne jeg godt. Og så svarer den, ja, det gør han. Og hvem bliver jeg gift med? Jamen, jeg bliver så gift med Lene, Mette Lene, tror jeg, hun hed. Ja. Og det endte med. Så han fik skubbet lidt til. Der har han jo også fat i den danske kultur, for det foregik faktisk mange gange på den måde, hvis I går 100 eller 200 år. Ja, med nye ægteskaber. Ja. Men med trohusbestyrerinde, eller hvad man nu kaldte sådan en, ikke? Ja. Jeg har lige lavet hurtigløberne, og det er altså også et helt fantastisk eventyr med sneglen og haren, der løber om kakken. Så men det er en fantastisk, jeg nyder meget. Det er jo lige før du kan genskabe interessen for H.C. Andersen på den måde. Nej, den er vist stor nok. For den historie, den har jeg aldrig hørt med hensyn til nøglen der. Nej, men det er mange af de ikke så kendte eventyr, Pengegrisen og. Han har skrevet rigtig meget. Og komedien. Ja, det må man nok sige. Andersen, det har han. Og vi kender stort set kun hans eventyr. Men der er mange andre. Ja, der er nogen, der interesserer sig for hans skuespil også. Ja, Lene, vi står her i noget, der godt kunne være et atelier. Og det er det sandelig også. Og det er her, du maler. Ja, det er det. Ja. Vi har snakket om forskellige temaer, og dem har du vel flere af? Dem har jeg nemlig rigtig mange af. Og her er et af dem. Ja, tak skal du have. Den her serie, den kalder jeg for Det Røde Rum. Og den har jeg arbejdet på i et par år. Se, i alle mine billeder på nær i landskaberne, der har jeg forskellige symboler, og de går igen, og det er sådan efterhånden blevet mit aftryk, at folk kan lide, at jeg har de der symboler, hvis de mangler og siger, hvor er de henne, og så lige før jeg skal til at lave dem. Men jeg har altid en engel, og så har jeg nogle mørke figurer, og det er sådan dualiteten i livet, at der skal være plads til det lyse og det mørke. Og jeg plejer at sige, at hvis vi får for meget lys ind i livet, altså at det går os for godt, så kan vi godt blive lidt forkælet og ikke sådan værdsætte det. Der skal være noget modspil, nogle udfordringer i det mørke, sådan der bliver balance i livet. Det skal ikke forstås som død og ulykke og sådan nogle væmmelige ting. Men det, der gør, som sagt, at der bliver balance. Så har jeg timeklasse, som skal minde os om, at vi skal leve i nuet, og være glade hver dag, vi står op og beskæftiger os med det, der betyder noget, og omgås de mennesker, vi holder af, og hvis der er nogen, der generer os, så kan de bare blive derude, kan de. Vi skal virkelig have fokus på, hvad der gør en glad. Så tror jeg, man lever et meget bedre liv. Men selvom vi skal leve i nuet, så skal vi drømme, som om vi lever evigt. Og det har jeg det der uendelighedssymbol. Jeg kalder det også det 8-tal, der ligger og sover til evig tid. Ha' i tusindvis af drømme. Og når lyset slukker en dag, så hvis bare én ting er gået i opfyldelse, så er det også godt nok. Altså, have lyst til ting. Jeg har læst et sted, at Søren Kierkegaard sagde, at hvis han fik et ønske opfyldt, så ville han ønske sig mulighedernes lidenskab. Og det synes jeg er så godt sagt. Altså, tænk at vågne op om morgenen, jeg brænder for det, men jeg kunne også lave det, og så var der lige det, og bare have lyst til at lave noget hele tiden. Det er der noget af det bedste i livet. Altså de dage, hvor man er lidt træt og har været til vinsmagning aften før, sådan en dag, den er virkelig slem at komme igennem, hvor man ikke har mulighed for at lave noget, fordi man er for træt. Nej, altså det at brænde for tingene og glædes over at lave noget, det synes jeg er virkelig noget, der er kvalitet i livet. Altså det er noget, der kan gøre mig høj. Og så har jeg en kongekrone, som relateres til historien. Det er klogt at kende historien. Jeg har valgt kongekronen, fordi vi bor i et kongedømme og jo verdens ældste. Men også fremmede folkeslag, som kommer hertil, fordi så står vi egentlig meget bedre deres adfærd. Men så er der også sådan et eventyr og myter i det, at vi skal huske at bevare barnet i os selv. Pas på, det hele ikke bliver alt for alvorligt. Altså der skal slås nogle vejrmøller. Vi skal have tid til de gode stunder, og vi skal passe på ikke at arbejde alt for meget. Skynder jeg siger mig til mig selv, fordi jeg arbejder faktisk meget. Men jeg synes egentlig også, at jeg er meget god til at prioritere min fritid, så jeg kan have nogle gode stunder med mine søde venner og min søde kæreste. Så det repræsenterer det. Så har jeg livshjulet, som er et symbol i mange religioner, og vi har det også i kristendommen. Der er rigtig mange livshjul i kalkmalerierne i kirkerne, og det symboliserer jo livets strøm.
Hvis man tager inden for det enkelte menneske, så med udgangspunktet med fødslen, op til toppen af livet, og så til sidst med faldet mod efterår og døden. Og så ruller det videre i generationer, hver gang der bliver født et nyt barn. Se, de 6 symboler, de går som sagt igen på alle billeder. I nogle billeder har jeg også en fugl, og dem kommer vi til senere. Men jeg kan lige nævne nu, at det er sådan, den har evnen til at krydse grænser, og det kan vi mennesker godt lære lidt af, ikke at blive alt for stavnsbundne. Lene, her står vi i den anden side af dit atelier. Ja. Og der er meget lys herinde, kan man sige, for der er vinduer stort set hele vejen rundt. Og her har vi nogle helt andre ting, end det vi stod med lige før. Vil du fortælle lidt om det? Ja, det er noget helt nyt, jeg er begyndt at arbejde med, og jeg er faktisk i gang med en hel masse, men det var egentlig kun de 2, jeg synes, der blev vellykket. Men jeg har længe gerne ville lave sådan nogle lidt spontane ansigter. Jeg laver jo som sagt portrætter, som vi har talt om tidligere, som ligner nogen og som er nogen. Men her har jeg bare brugt min fantasi, og først så lavede jeg dem egentlig, så de smilede lidt, og så synes jeg egentlig, at der var ikke nok at fortolke i smilet. Så derfor så ændrede jeg dem til, at de blev sådan lidt mere neutrale, fordi så kan man egentlig sådan lidt mere selv sætte en sindstemning derind på. Hjernen arbejder videre for det. Lige præcis, fordi selvom ikke de smiler, kan de jo godt være vældig tilfreds med livet, men at være eftertænksomme, og man kan spekulere på en dag, tænker de nok på det, og næste dag så tænker de på noget andet. Så derfor har de så fået det lidt neutrale udtryk. Men det er noget, der kommer mere af, men det er jeg lige startet på. Det er et projekt. Ja, men nu er vi så kommet herind, hvor jeg har så lidt af mine andre serier, og jeg har lavet en serie, jeg kalder Det Lyse Rum, hvor at jeg kører lidt mere over i pastelfarver, og så er der begyndt at komme flere fugle ind igen. Jeg har jo tidligere været meget kendt som hende fuglemaleren på Fyn, altså vi skal 20 år tilbage i tiden. Og så i mellemtiden har der så været sådan små fugle, og nu er der begyndt at komme flere og flere. Og også sådan mere genkendelige. Vi har for eksempel en hejer her, og det hedder billedet her, en hejer i godt selskab, fordi der foregår så rigtig, rigtig meget. Der er både fisk og fugle, og alle mine symboler, og en hest og så videre hernede. Men det er så, man skal lede lidt efter tingene. Umiddelbart kan det godt lidt ligne et abstrakt billede, men når man begynder sådan at sætte sig og kigger godt efter, så dukker der en hel masse små elementer frem. Så dem har jeg 5 af i den her størrelse, der hænger her rundt omkring. Ja. Jamen her står vi så foran et billede, som jeg kalder min fragmentserie, hvor der foregår en hel masse ting ind i, og hvor det sådan er lidt mere opdelt i felter, hvor de andre vi så lige før, de var sådan lidt mere, sådan, det flyder lidt mere ind i hinanden. Men jeg har jo så, som jeg sagde før, stor kærlighed for fugle, og her har vi så en trane og en due herovre. Og så har jeg jo ofte sådan planter med, der er nogle spirer, og der er en plante oppe i en vase der, og en masse mønstre. Jeg kan sådan lidt godt lide mønstre. Jeg synes, der er sådan noget lækkert ved et mønster, så samtidig skal jeg sådan lige passe lidt på, at jeg ikke får for mange mønstre, eller også så skal der bare rigtig mange ind, så det bliver sådan overdone. Sådan lidt ligesom manges liv er, at man kommer i så mange forskellige sammenhænge, at samtidig kører alle mønstrene rundt ind i ens hoved, at der sker for meget i vores liv. Så det, man kan også sige, at det repræsenterer lidt egentlig sådan et gennemsnitsmenneskeliv med input hele tiden, både fra medier, arbejdspladser, børn osv. Jamen så dukker der så også lige en lille hund op her, og vi har så de mørke figurer, som sagt planterne og blomsten. Så det er sådan et rigtig typisk fragmentbillede. Jamen her har vi så et billede fra Sydfrankrig, fra Pyrenæerne. Jeg har nogle venner, der har et hus dernede, som jeg må male i alt det, jeg vil. Og der tager jeg så ned en gang imellem, og det er sådan en rigtig gammel bjerglandsby, hvor gaderne er enormt smalle, der kan ikke køre biler alle vegne. Og når lyset så står op over et stort bjerg, der faktisk ligger herover, så kommer der så nogle fine kanter frem på husene. Jeg kalder det her byen ånder med lyset. Samtidig kalder jeg det også sådan, får jeg for kanterne ind i lysets kanter og så videre. Men dem har jeg lavet en lille serie med, de her franske Pyrenæhuse deroppe. Og nedenunder, der har vi i den røde serie igen, og dem kalder jeg på vandring ud i livet, og på vandring ind i livet. Altså mennesker, vi møder på vores vej, som er
på vej andre steder hen. Som sagt, nogle går ud i livet, nogle går ind i livet. Ud i livet, der forestiller mig så mere, at det er nogle unge mennesker, der er på vej ud og skal til at opleve en hel masse. Og ind i livet, der er det måske, at man har oplevet en hel masse, og skal sådan til at falde lidt mere til ro og mærke livet og dvæle ved alle de gode stunder, man har haft. Så den her serie, de hedder ofte noget med på vandring og mennesker, vi møder og mennesker, vi holder af. Så hvis vi så lige går lidt herover, så har vi igen et billede fra min fragmentserie, og her så igen valgt at arbejde lidt med pastelfarverne. Og lige pludselig så kan der godt komme en lille fortælling ind, at der er en, der enten kalder på hende eller vinker farvel til hende. Det er så op til betragteren, om man synes, det skal være det ene eller det andet. Og vi har englen, som vi har talt om før, og alle symbolerne og alle mønstrene. Jeg har så prioriteret mønstrene lidt højere end de store figurer i det her billede. Jeg har i rigtig lang tid arbejdet med musik og ballet. De har så ligget lidt på hylden de sidste par år, men nu er jeg begyndt at tage det lidt frem igen og gøre det måske lige en lille bit smule mere spontane. Men min yngste datter, hun sang i Musikkonservatoriets børnekor en gang. Ja, det er så nok ved at være 12-14 år siden. Og mens hun sang, så gik jeg sådan lidt rundt og lyttede ved dørene ude på konservatoriet. Og når dørene så blev åbnet, og de unge mennesker kom ud, så spurgte jeg dem, om de kunne tænke sig at blive malet. Så skulle jeg have lov at tage nogle fotografier af dem. Og det sagde de faktisk ja til alle sammen. Og Trine der, hun sagde, det synes hun lød som en rigtig spændende opgave. Så hun sagde, skal vi så ikke finde en dag, hvor at, jeg kommer ud og har en fin kjole på, og så kan du bare tage alle de billeder, du vil. Og det gjorde vi så, og jeg tror, jeg har måske nok 50 billeder af hende i en mappe, og hun har været en meget stor succes. Hun sidder så der og spiller lige så fint. Hun blev så færdig derude, og en gang jeg var til en slotskoncert nede på Sandholmgård, og så var der en pause, så gik jeg sådan lidt rundt i den smukke park. Så sad hende og hendes mand og spillede, og det var simpelthen så hyggeligt at møde hende igen, så de blev cellister begge to. Men som sagt, som jeg sagde før, så opløser jeg hende lidt og lader farverne både i kjolen og celloen gå rundt i maleriet. Og det er jo med vilje, at jeg i den her slags billeder ikke har ansigter på, fordi hvis jeg har, eller i hvert fald ansigtstegn, øjne, næse og mund, hvis jeg gjorde det, så sætter jeg en stemning med det samme. Ja, du får også folk til at fokusere på ansigtet, frem for alt det andet, der ligger rundt omkring. Ja. Og ved det, jeg ikke gør det, så kører øjet rundt og ser hele kompositionen. Fordi de prøver lige at fange noget, som det bliver fanget. Og så kan de jo selv sætte det musikstykke på, hun skal spille den ene dag, og noget mere temperamentsfuldt den næste dag. Det er genialt, ja, det er rigtig genialt. Og her er så selvfølgelig også alle symbolerne i. Se, jeg kommer meget tit op i Skagen. Jeg elsker at være i Skagen. Jamen, det er også fantastisk ly, jeg har hørt. Ja, præcis. Og jeg står og maler deroppe. Ja. Jeg har et sted, jeg har mulighed for at stå og male. Og det er simpelthen bare en inspiration af klitterne deroppe. De ser jo ikke sådan ud, men det er mere sådan formen, der har inspireret mig. Og så er det jo den kunstneriske frihed, at man kan sætte de farver på, man selv vil. De der er faktisk ikke malet op i Skagen, men jeg havde lyst til at lave nogle klitter, når jeg kom hjem. Det var vist, fordi jeg savnede klitterne, tror jeg. Yeah. Men så fortolker jeg det sådan, at jeg har haft nogle gode stunder. Jeg har vandret rigtig meget rundt i klitterne med min kæreste, og har haft nogle gode stunder der. Jeg tænkte, der skal noget varme ind, fordi at det skal repræsentere de gode stunder deroppe. Så derfor er farvekompositionen blevet på den der måde. Den er lys. Den er lys og venlig, ja, så der er også noget af... Der er ikke altid så venligt deroppe på den kanter der. Jo, der er venligt. Jo, men der kan godt være meget blæst og lidt kraftig vind. Og ja, men solen skinner altid indendørs med den nok. Ja, indenfor. Og man er i rette humør, så hjælper det jo. Ja, præcis. Jamen det billede her, det hedder Den følsomme cellist, og jeg har valgt et lidt andet udtryk her, fordi det I så før, der var det sådan mere konkret med hudfarve og kjolen i de rette folder. Her har jeg det lavet som en skitsetegning. Jeg har lavet en grund, og så har jeg simpelthen skitseret hende op i stedet for så går hun sådan lidt mere ud i omgivelsen. Så når man kommer og ser det lidt på afstand, så kan man egentlig ikke se hende, så ligner det bare et abstrakt billede. Men når man kommer tæt på, så kan man se, jamen der sidder jo en og spiller der. Og hvis vi panorerer lidt rundt her, så er der så endnu nogle billeder fra mit røde rum. De her ting, der hænger her,
der foregår der rigtig meget. Der er en harme med solbriller på her, der begynder jeg så at blive lidt pjatte, og vi har en el her med geviret, der lige titter frem af lidt buskads og så videre, og så kan man ellers gå på jagt og finde en masse andre små ting, små hunde og rigtig mange fugle, der er rundt omkring, og heroppe, der har vi så lige en kat, der sidder med ryggen til. Jeg tror, der var en, der talte, der er en 16-17 forskellige små figurer i det der billede. Det var måske også derfor, hun valgte det. Men de er rigtig sjove at lave, fordi at jeg sidder der og fabulerer frem. Ja, hvad kan den form ligne? Jamen, hvis jeg lige gør sådan, så kommer der en hoved af en gedebuk frem, for eksempel der, og så videre. Så dem nyder jeg rigtig at sidde og lave. De er sjove at lave.